Hver gang jeg marmorerer, så synes jeg, jeg står og maler billeder på vand. Jeg er udlært i mørkekammer helt fra starten som analog fotograf, altså analog mørkekammer, hvor man står og printer i vandbade. Og da jeg begyndte at marmorere, så gik det lige pludselig op for mig, at det var præcis det samme, jeg stod og lavede. Jeg stod og ventede på, at der skulle komme et billede frem på en vandoverflade. Og det var noget faktisk af det, jeg har elsket allermest ved at være fotograf, som jo faktisk er fuldstændig næsten forsvundet i dag. Det der håndværk, hvor man simpelthen står og kigger på sit billede, og man kan manipulere det på alle mulige måder i mørkekammeret. Og når jeg står ved mit vandbad i dag, så har jeg simpelthen så mange minder om alle de billeder, jeg har fremkaldt i tidens løb. Jeg blander selv alle mine farver for at få præcis de farver, jeg gerne vil have. Jeg arbejder med en meget tynd silke til mine tørklæder, fordi jeg synes, det er meget smukt, når lyset kan komme igennem. Som 16-årig, der fandt jeg ud af, at jeg gerne ville være fotograf. Så flyttede jeg til København og begyndte som at arbejde som fotografassistent for modefotografer og portrætfotografer. Og senere hen, der fandt jeg ud af, at jeg gerne ville lave film og kom ind på den danske filmskole, hvor jeg uddannede som filmfotograf. Skal jeg lige til at trykke tørklædet nu? Kan du lukke vinduet for mig? Så det falder ned. Jeg har så i mellemtiden fået 4 dejlige drenge, og det har været lidt svært at kombinere med arbejde fuldtid som fotograf. Så sidste barselsperiode, der besluttede jeg mig for at prøve at gå i gang med noget helt andet. Det første lag maling er altid det, der vil blive det kraftigste på tørklædet, fordi det bliver presset sammen med de efterfølgende lag af maling. Nogle gange har jeg en idé om, hvad jeg gerne vil lave, men der opstår altid noget uventet. Det kan være, at farven lige pludselig reagerer anderledes den dag. Og det er i virkeligheden det, jeg synes, der er så smukt ved at marmorere, at du ved aldrig, hvad du får. Og der er aldrig 2 stykker silke, der bliver ens. Jeg synes, mønstret minder om celler, og nogle gange synes jeg også, det minder om landskaber opfra. Det bliver sindssygt flot, det her faktisk. Jeg er vokset op på Møn, meget tæt på Møns Klint. Og hele min barndom, der har jeg lidt efter fossiler og kigget på Klintens jordlag. Og når jeg marmorerer, så ser jeg rigtig mange af de mønstre igen i vandoverfladen. Lige nu synes jeg ser et floddelta, der sådan løber her med de her åre her. Jeg synes, det er utrolig meditativt at arbejde med marmorering. Og jeg synes, det er så smukt, at man sådan kan fastlåse et øjeblik. Det minder mig rigtig meget om fotografi. Jeg tror, jeg har altid været utrolig fascineret af tid. Altså, at tiden forsvinder, og tiden der går. Og alle mine år, hvor jeg har arbejdet som fotograf, der har det været noget af det, jeg synes var mest spændende med netop at tage et portræt af et menneske, og det øjeblik, man har sammen, når man fotograferer et andet menneske, hvor tiden står stille, og man sådan bare kigger på hinanden.